Vi skal nu se nærmere på spillet Machinarium, for at undersøge om spillet lever op til kravene for et godt computerspil, og for at se nærmere på hvordan modaliteterne gør det muligt. I spillet styrer vi den navnløse og sørgmodige lille robot, og vi skal hjælpe ham med at befri prinsessen fra den skumle by. Skulle vi glemme vores mission undervejs, så kan vi hele tiden kigge herned, hvor der er en lille elektrisk pære, og dette ikon fortæller os hele tiden, hvad det er, vi skal gøre for at klare det aktuelle level. I starten får vi også hjælp fra modalitetens skrift, som forklarer os, hvordan vi styrer vores robot, så vi kan komme videre. Der bliver også brugt illustrationer en gang imellem, for at fortælle os lidt om, hvad de andre aktører i spillet de tænker eller føler. Her er det en lille rotte, som lever på skrammelpladsen, som i virkeligheden går og drømmer om at få fat i en lille dukke. Hvis vi kigger nøje efter, så kan vi få øje på dukken. Den ligger heroppe, og vi har nu fået et vigtigt hint til, hvordan vi hjælper vores robot med at komme videre på dette level. Spillet har faktisk også forskellige sværhedsgrader. Hvis vi kører fast og ikke kan komme videre, så kan vi kigge i denne mystisk udseende bog og få hjælp. Hjælpen består i en tegneserie, en såkaldt walkthrough, som giver os vigtige oplysninger om, hvad det er, vi skal gøre for at klare det aktuelle level. Og som vi kan se her, så skulle vi gerne have vores hovedperson, robotten, over på den anden side af vandet, så han kan komme ud af skrammelpladsen. Machinarium er et godt spil, og det lever op til kravene. For det første, fordi det har et veldefineret mål. Vi ved, hvad vi skal. Og også fordi det giver dig en tydelig og hurtig feedback, så du hele tiden ved, hvordan du klarer dig, og hvordan det går. Det er også muligt undervejs at være kreativ i opgaveudførelsen, for du skal gætte nogle gåder og selv tænke dig til, hvordan du kombinerer tingene, så du kan overkomme de vanskeligheder, som du støder på. Endelig så var der det med sværhedsgraden, nemlig at spillet også kan tilpasses dig, og du kan få hjælp undervejs. Computerspillet er en multimodal tekst, og vi har set, hvordan der bliver brugt forskellige modaliteter. Levende billeder, men også effektlyd og musik, som er med til at give spillet sin helt særlige stil og udtryk. Der blev brugt skrift undervejs, når vi havde brug for hjælp, ligesom der var nogle ikoner, vi kunne klikke på, og vi fik også noget at vide om de andre aktører ved hjælp af nogle illustrationer. Som du kan se, er modaliteterne altså med til at skabe det helt særlige spil. Modaliteterne spiller altså en stor rolle i computerspillet.